Drømmespil LOL? Ja, var det ikke sådan noget 6-7 år, on and off? Altså, jeg var oppe at snuse i kul 1, har jeg været oppe at snuse til. Så ikke hissigt, men lidt kan man da. Og så svejserkniven, det er jo fordi, at jeg har lidt af hvert, ikke? Jeg kan lidt af det hele. Så derfor, det er svejserkniven, ikke? Altså, den næste. Jeg er jo en troll, så det vinder, ikke? Så Teemo har jeg kørt mest, kan jeg se. Jeg havde Teemo, mand. Spiller mod ham i går. F***, Natals. Jeg kan godt huske Cassiopeia. Der var jeg faktisk e-sports coach i Cassiopeia på et tidspunkt. Den gamle klub, jeg arbejdede i. Jamen, du er uddannet pædagog, er du ikke det? Ungdomspædagog hedder det. Ja. Men jeg tog sådan, det var fordi jeg arbejdede som, hvad hedder det, pædagogmedhjælper i 4 år. Og så kan man tage en uddannelse, så man bare læser en dag om ugen. Og så bliver man uddannet ungdomspædagog. Jeg har aldrig været den store læsehest. Det gad jeg sgu ikke spille min tid på. Også fordi jeg har svært ved at finde ud af, hvad fanden jeg skulle ende med at være. Hvad jeg skulle. Jeg har virkelig svært ved at se mig selv lave det samme hele tiden. Ja, men jeg var på nogle forskellige ting. Jeg synes, drømmer om lige kan jeg konklusion ikke, at det var fornuftig mængde mad og snask for 25? Man kan ikke 25 kroner for det, der ligner en Københavns pizza. Nej, det er det. Ja, fordi man er. Altså, jeg synes, hvidløg, chili og dressing, det, altså, det løftede det hele. Det var ikke, fordi man var blæst tilbage af den hjernedøde smag, men til 25 kroner igen er det fandme svært at pive. Ja. Nå, hvad siger I? Det er en. Hvem hvad skal der ske? I kører, der er ingen, der kører jungler, eller hvad? Jeg kan ikke køre jungler, så jeg skal ikke lige, hvad jeg skal. Nej, det gør jeg bare. Så er der, der er en kører bot og support og top. Nej, jeg ved ikke, hvad de laver. Det er jo fuldstændig hjernedøde summoner spells, de kører. Nå. Hvad skal vi trolle? Kan jeg godt køre med ham her i midt? Det kan jeg vel ikke. Hvem har du taget? Altså, Garen. Jo. Jo. Nå, så gør vi det. Nå, så er vi varme. Drømme gaming-kanal snart. Planen er faktisk, at det er allerede planlagt. Et par live shows. Så det er på programmet. Skal vi... Det der på Ekstrabladet, du lavede. Nej, var det BT, du lavede det der med? På Roskilde? Ekstrabladet. Var det Ekstrabladet? Ja. Ja, det er ikke rimelig godt boost. Jo, er det sindssygt. Jeg var heldig jo ikke, at de er så søde. De skriver, at Roskildes ægte superstjerne, og så et billede af mig, ikke? Ja, det er så søde plejer det ikke at være. Men de var virkelig søde. Og så, jeg tror, om torsdag på Roskilde, så ligger jeg op sådan, tak for 100.000 følgere på Instagram. Og altså, det billede går bare mok. Så jeg tror, på de næste 2 dage får jeg 10.000 nye følgere på Instagram, fordi min Ekstrablad også skriver den der artikel om mig. Så det var lige, det var en vanvittig. Ja, det er lækkert nok. Så er vi i gang, ikke? First blood nede i bunden. Okay. Let's get it. Kuffe, jeg har musik. Det er også snart mig, der skylder et måltid efterhånden. Du betalte også sidste gang, der i København. Så er det. Ja. Du er anden iPad. Du er altså også, det er altså også en helt god mening, du går op og fronter med. Nej, jeg skal betale. Nej, vi giver det. Nej, jeg skal betale. Jamen, det bliver jeg nødt til jo. Altså, det er ikke for at spille grimt, men de vil de jo så gerne, fordi så håber de hele tiden på, at jeg får et bedre review, ikke? Nå ja. Nej. Jeg er ved at blive fået på munden af dem der, mand. Ja, jeg har ham der nu. Sygt. Tror jeg. Og deres jungler, der lige løb til højre. Deres jungler. Han løb herinde, ikke? Jo. Ja, bare fortsæt. Ja, tænd. Ja, ja. Godt lavet det der. Sådan. Så i forhold til, at jeg kun har spillet det her, hvad der svarer til en uge nu, så føler jeg fandme, at jeg har improved godt. Ah, ret mig. Fix det musik der. Jeg kan slet ikke høre. Hører du musik derovre eller noget? Oh shit. Jeg vil blive bollet her. Jeg kommer. Kom over til mig. Kom. Nå, kommer der en der? Oh, shit. Ja, hej med mig. Nej. Altså, hvad fanden laver vores botlaners? Hvad laver du så, kammerat? Ah, okay. Der var stiget, jeg havde ikke min ultrapus på, mand. Jeg lige købt nye støvler. Ja, det er klassikeren, ikke? Botlaners, det er bare at tage sine pegefinger og pege rundt. Det må være nogen andre end mig, der har fucket. Jeg fik da bare 3 mand lige i hovedet, mand. Det er ligesom at være til idræt igen. Jeg fik bare 3 mand i hovedet. Det er ligesom at være til idræt igen. Ja. Okay, frist. Jeg kan godt læse chatten, ja. Men det er ikke altid lige, at have overblikket til at køre den samtidig med. Godt. Måske en eller anden dag kunne jeg godt se, at jeg flyttede til Sjælland, København eller sådan noget der. Men det, altså, det her, jeg har her, det er jo bare... koster ikke en skid at bo her, jo. Nej. Jeg siger, der er noget mere mulighed for at lave noget sammen med andre folk i København, ikke? Ja, det er det. Men der er også bare der er sådan en god klike oppe i Aalborg med gutter, der er klar på at være med til at lave content og sådan noget, og projekter. Men jeg sagde, nu skal jeg være i København den weekend her, og skal fandme også til København næste uge. Men det er nok også bare fordi, det vil være sommer, så er der lige pludselig ting at lave. Hvor den der? Sæt dig ned. Ej, min f***ing ære virkede ikke, mand. Jeg skulle lige have flashet der. Det er f***ing løgn, mand. Kæft, vi får røvfuld, mand. Hvad er det? 5-12, ikke? Det ser ikke så godt ud. Men det var også laners, der ikke fatter noget. Top og bund. Ah, jeg har sgu også sløj. Prøv lige ved at tage dragen dernede, tror jeg. Var det vores? Ja. Har du ved, at jeg lærer os til? Ja, jeg prøver da på en puff. Åh, ja. Sådan der. Hej med os, du. Ja. Skal jeg også væk? Synes jeg så småt. Varmt, jo. Hæft, vi chiller, mand. De efter mig. Ja, det er sådan efter dig.
Ja, jeg ved. Den botlane der har vist også tabt småkærne. Fuldstændig. Benjamin og drømme, Raid MacD. Benjamin med Benjamin. Smurfing? Fordi jeg pisser lidt op. Vi tager også vores turret hele tiden, for jeg ved. I øresneglen. Jeg burde lave mad til drømme, så på The Raid. Nå, kæft, mand. Det er altså en helt god kritiker. Jeg har slet ikke nok grille i køleren til det projekt, tror jeg. Jeg blev helt ked af det, da du sagde den der Hellmanns chili mayo med tabasco. Den synes du, var helt sløj. Du så godt, det var med tabasco, ikke også? Jo, den er sløj. Den er sådan lidt sur i det. Meget sur. Benjamin Christensen. Hvad er det? Ej, du er TikToker. Kender du ikke ham? Nå, jo. Det er... Ej, lad være, ikke? Ja. Kæmpe chef, mand. Han er fandme hygge. Har du været ude med ham? Ja, han var også i Aalborg. Så jeg skulle lære op med ham. Ja, men for vildt, altså. Okay, det kunne jeg ikke finde ud af, det der. F***, jeg ringe. Ej, jeg ringe. Ej, lad være. Jeg bliver jagtet nu. Det var da ikke så behageligt, det der. Ej, jeg ringer. Jeg bliver også bare... Bro, der er tre op i midten, men jeg føler, vores team er AFK. Det er de også. En i hvert fald. Hvor lang tid delay er der på det her? Sådan 5 sekunder, tror jeg. Nå, okay. Jeg er forvirret. Sygt. Arme bunden og få på munden. Ja, men skal vi ikke bare surrender det her fis og så lige nå en hurtig mere? Ja, skal vi ikke det? Det her leder med at slå et. Årh, der er en med tæt på at dø der, mand. Men der er også en, der er livet. Jeg skal drømme så ordforråd. Der er ikke noget, der kan spice god gammel dansk op som nogle sjove ord. Der er sådan, der er en streamer, der hedder S. Larsen, han streamer så ikke mere, han spiller professionel CS. Altså, kæft, han kunne også sige mange mærkelige ting, når han sad i gamet. Jeg var flad og grin. Men jeg ved altså også, at den er sådan lidt semi-gan, og jeg er en af dem med mest damage på hele holdet. Ja. Kan jeg bare igen. Jeg prøver at tage en anden. Jeg elsker det her niveau. Der er ingen, der garter. Der er ikke noget. Folk moser bare frem. Ja. Bronze i ranked lige nu, tror jeg. Jeg har ikke spillet det her spil i et år i hvert fald. Vi plejede her i helt gamle dage, så var vi til LAN parties, ikke? Ja. Weekend med fadøsanlæg, og så spillede vi bare LOL i 3 dage. Til LAN? Det var god. Ja. Totalt i orden LAN-smag, hvis der er fadøsanlæg, mand. Der skulle man have ginbar og LAN. Så når man er voksen jo, så begynder man at opgradere. Kunne det blive lidt sjovere? Hvad er det bedste, når du nogensinde smagt, drømme, på sådan lige på stående hånd? Ja, det er... Jeg får det spørgsmål så tit. Jeg ved det simpelthen ikke, fordi... Det er så svært at... skille en kanelsnegl med en fucking durum med en gang sushi, ikke? Altså, hvordan... Øj, her, så er der gæster her. Har du ikke anmeldt isen fra Aldi? Har du det? Meget specifikt. Nej. Den er fucking nice. Det er sådan, du ved... Man kan få de der håndpluks-is. Der er sådan noget Rema også og sådan noget. Og Lidl. Ja. Jeg synes, sådan vaflerne nede i Aldi, de er totalt i orden. Koster 9 kroner. Og så får du bare sådan en vafle, der bare... fyldt med den med chokolade, for eksempel. Du får bare sådan en omgang tysk discount-chokolade, der bare smager totalt i orden. Tysk gang discount-chokolade, der smager godt. Jamen har du ikke hørt Anders Mattesen, der sidder og siger, at sådan noget chokolade der, det skal altid være sådan noget tysk discount-smager. Det skal ikke være sådan noget belgisk chokolade. Det skal være sådan, du ved, den helt billige nede fra Aldi. Ah. Den er fyldt op med, du ved, der er altså ikke noget kakao i, det er bare rent fedt og mælk. Sådan. Jeg synes faktisk, Rema 1000, altså generelt har de hjernedøde gode produkter til prisen. Ja, det er ikke engang løgn. Rema 1000, er det ikke norsk? Så skarper jeg ikke, men hvad hedder det? De har i hvert fald, synes tit, så kommer man ud af de der supermarkeder, der koster, så kan man ikke få, hvis man er alene, så kan man sgu ikke få noget. Men Rema 1000, de laver små pakker og alt muligt, det er meget bladet. Rema er tysk, skriver vennerne. Det virker tysk, men jeg har hørt noget om, det skulle være norsk. Ja, Rema er norsk. Fordi Rema virker tysk, fordi det er sådan lidt discount-agtigt, så forbinder man det bare med Lidl og Aldi og sådan noget, jo. Jamen, Rema har også vist også fået anmeldelse for at være den bedste discount-butik, sådan rent i forhold til indretning og sådan nydelighed og sådan noget. Nå, jeg kan også godt lide det. Jeg synes, det er sådan noget som Lidl, jeg synes bare, det bliver for sådan noget, du ved. Det er som om, der ikke er styr på det. Det virker bare som en omgang tysk biksemad. Det var alt. De har sådan deres fryser, det er jo sådan en opretstående ind, og så er der bare alt muligt mærkeligt inde i. Der er slet ikke system i noget af det, føler jeg. Prøver at komme ind til dig. Jeg tror, han har luret den om der. Fint nok. Okay. Ja? Yeah. Ja, han laver det ikke med os, den der. Nej, han skal ikke tro, han kan komme tilbage. Efter ham også lige en gang. Vi er lige fuldt ignite. Okay, i byen efter LOL. Han må også komme til Aalborg. Skal smage nuggets på min YouTube-kanal. Det kunne godt være. Har I flere gode idéer til, hvad jeg skulle prøve at smage på kanalen? Jeg tror fandme også knæs, hvor kan få bananer på under Nivea-creme. Pilsner. Koldskål har jeg testet, faktisk. Har jeg ikke lagt den op? Det tror jeg, har lagt op. Jeg så sådan en cheese-koldskål. Sådan en uden noget som helst. Det var bare sådan ren 38, og koster kun 12 kroner på sådan en liter. Jamen, de har ret i forhold til det der blindsmagning, men problemet er bare, at jeg er f***ing alene. Og det er lidt svært at blindsmage. Så god er jeg ikke til at snyde mig selv, og jeg kan læse rundt, du ved, og hvad er det nu, det er. Så frysepizza er helt sikkert. Mormadsprodukter. Ej, det er bare sukkerknæs det hele jo, hvis det er sådan noget, man tænker på. Jeg har lavet sour cream. Der kommer en... Du skal virkelig en kæmpe underudad chip, ikke? Coop med jalapenos. Sådan en rustik chip der. Åh, oh,
det kunne ikke lyde meget mere nordjysk. Korp og jalapenos. Altså bare, så er man i Jylland, du. For helvede, det er sindssygt. Ja, ja, men det var bare din udtalelse, der var konge. Jalapenos, du. Jalapenos. En barabenos. Vodka? Ja, ah, okay. Så skal jeg ikke køre i bil derind i hvert fald. Vodka, men jeg har overvejet sammen med... Jeg var på et tidspunkt til et event med en fyr, som er super dygtig til at lave drinks. Så var jeg overvejet, at jeg skulle lave sådan en, du ved, på min kanal, sådan en fredagsdrink, hvor vi prøver at lave forskellige drinks. Det skal være sådan noget, man kan nemt lave derhjemme, ja. Ja, lige præcis, hvor man bare tog sådan de helt billige, du ved, råvarer, eller sådan råvarer, sådan en helt billig flaske vodka, hvordan man lige pimper den op med et eller andet. Ja. Så det ikke er sådan noget, du ved, se mig, det er en fin flaske et eller andet pis til 1200 kroner, det kan alle jo finde ud af at lave. Ja, det er jo ikke svært at få noget til at smage godt, hvis det er pis dyrt. Nej, nej, præcis. Det er hvad man skal kunne forvente, jo. Nå, så er det surt. Jeg er bagud. Woohoo! Du er varm, mand. Ja, ja. Okay, han er altså... Dem der, vi spiller mod, han er altså ikke helt ny, ham der Master Yi der. Fuld water Master hele tiden. Han er fucking træls at spille imod. Det er også bare med ham her, jeg spiller. Han er altså... Ist-T har jeg også on the way. Det ja. Du skulle rent til XVP. Ja, det var fucking nice, det der. Det var stolt over. Han skulle ikke helt udule, Jax. Ja. Skal om at ramme den der i nakken, ikke? Skal du ikke. Åh, oh, shit, jeg har den forkerte pis. Ullede på den forkerte. Sut en hundepik. Så skal vi ikke herfra. Fanden er det? Hvorfor er der... Er det, jeg ikke fatter her? Hvorfor er der to af mig? Nå, han har selvfølgelig også bare Warwick, jeg tænkte. Hvorfor er der to af mig? Jamen, det er fordi, jeg ikke lige fatter, man kan vælge. Normalt kan man jo ikke vælge den samme karakter. Nå, på hver hold er det, hvad? Ja. Når man spiller normalt, så man jo... Så banner man jo... Så hvorfor har jeg også der hans jungle, han op midt, mand? Jesus, jeg sutter. Ja, blind pick, det er rigtigt, jeg lige glemt. Det er... Jeg er en rusten her, ikke? Oh, has. Shit. Ja. Åh, lort. Jeg bliver bare bollet midt, fordi jeg ikke har nogen... Jeg ved fandme ikke lige, hvor vores jungler er henne. Er det dig, der jungler, ikke også? Jo. Jeg ved sgu heller ikke lige, hvor han er henne. Hvis det er jungler, hvor er vi mig midt? Ja, vi skal have ham der. Ej, hvor sygt. Han slipper væk. Kan du hjælpe her? Eller det spiller du ikke med? Det er ikke hisse, får jeg bare lov at hænge, mand. Nej, jeg skal hjælpe ham her. Kan du? Jeg kan ikke... Jeg bliver f***ing suppressed hele tiden, mand. Det er fordi, jeg håndtede ham der den anden. Jesus. På et shot, der sparker, et shot, der hakker dig i stykker, så næste gang, du skal på en lokal, så beder du bare med et æsespark på fadet. Du er død nær. Et æsespark på fadet? Jamen, æsespark kender jeg godt. Det er jo, jeg kan huske, hvad der er i, men det er med tabasco-sauce, ikke? Man, så er man altså også bare ude og give på mui. Ja. Brug din ulti, men jeg har fået at vide, min ulti, den er skød, hvis folk ikke er lovet alligevel. Der er ikke delay på, på min stream, eller på, når jeg spiller. Det er kun på lyden, eller når jeg kigger på chatten, så kan jeg lige se, der er delay på. Det var mig, der stinker. Det er godt, jeg ikke spiller med mine kammerater. Jeg var blevet svinet til, mand. Jeg fatter heldigvis ikke særlig meget selv. Det kan man altså her. Det er snak om toxic sted, så er det altså lol. Er der også sindssygt, mand. Folk er aggressive. Hvorfor er der også tre mand midt? De ved, at... Jeg føler, der er nogle af vores teammates, der er livet, fordi jeg kan ikke se nogen mennesker. Det er de af. Hvor andre? You're losing. I think so. Så lad os bare ned og give på mui. Ja, jeg kom nu. Ja. Sådan det er ikke. Varmt jo. Ja, vi er altså tilbage i den. Ja, big place af drømme nu, du. Så er det bare, der går ikke længe, så ikke er der montage derinde. Ja, f*** dig, man. Åh, oh, der er mange her! Væk. Hvad er her? Midt. Jeg sidder bare og slakker. Oj. Nej, jeg kan ikke... Hold. Hvad laver de? Vil de dobbeltkill? Hvad laver de? Altså, jeg kan sige, at man drikker bare, jeg var ligeglad lige nu. Det er da helt sikkert. Kæmpe klods, det der. Kæft, jeg laver plays lige nu. Nice KS. Nej. Jeg var presset. Ah, de rammer ikke lige min ult, vel? Er du sindssyg, mand? Det er bare swing and a miss hele tiden. Hvad fanden? Shit. Er. Jeg er død her. Nej. For helvede. Ja! Kom nu. Mos ham. Efter vi bliver delt håndmad ud, mand. Oi ha. Vi skal da ikke surrender her. Jeg føler, at vi er da ikke helt bagud, er vi det? Nej. Nu er der en træls indstilling til, han havde. Håber, der er nogen, der ser big plays by drømme nu. Der er en gang der er bare en dynamo fart på her, mand. Okay, bro. Ham der er en fucking tepid lige op ansigtet på mig, men hvad sker der? Hvad kan man gøre mod ham der? Tak, så. Jeg kan tage ud og fat noget. Men dør han ikke? Ej, hallo, han er OP, ham der. Han kan ikke dø. Jo. Kommer det her spil? Ej, du er ikke. Du får ham der. Flæk ham. Kan jeg sgu. Kan du ikke flæk ham eller sådan?
Brink, det var der ingen, der så det der. Der var ingen, der så den flash der. Snakker vi ikke om, Kat? Jeg troede, jeg havde ulten, så tænker jeg, laver jeg kæmpe streamplay her, ikke? Flasher over ulter, så sidder jeg, sheriffen bare pisser ære af, uden der er noget. Oj ja, den er da hissy. Han er hissy. Gå væk. Kommer der med nu, eller hvad? Ja, tror jeg på. Åh, tør selvfølgelig ikke. Tør selvfølgelig ikke, når sheriffen er varm. Er det ikke rigtigt? Der er ikke noget at gøre. Vi skal ikke fight så tæt på, Ja, dig, mand. Sæt dig på den. Jeg drømmer fra at spille LoL i 8 år. Man er rimelig rusten. Ja. Ja. Kom nu, dobbeltkill for Jax-ministeren. Lad være med det der chat. Den laver I ikke på mig. Jeg er topvarm lige nu, mand. Miss, der er en eller anden, der gerne vil have, at du tjekker din snap. Mig? Hvad står der? Miss... Big What? Duties. Åh, for helvede. Sådan. Og der. Ja. Der er sådan nogle moderator, der sådan hjælper til og sådan noget. Med at få battet folk, der ikke kan finde noget at opføre sig ordentligt. Og hvordan får man, hvad har man ekstra perks ved at være moderator, eller hvad får man der? Drømme. Altså, det gør man ikke som sådan, men altså, jeg prøver da sådan lidt at skabe et godt fællesskab for modsene. Og give lidt igen ved at give lidt lir til events og invitere med til events og sådan noget. Andrew Tate? Intet løn, KPM. Laver I ikke den der? Jeg tror ikke, man skal ryge på hans strategi. Jeg tror, den eneste, der tjener penge på hans strategi, det er altså ham selv. Han er lige tons nok til mig. De tjener intet, så er de sure. Det skulle jeg ikke have spurgt om. Jeg er ked af, Mats. Men jeg tænker på fagforeninger og løn og sådan noget. Går slet ikke. Hey, Mats. Går ikke lang tid, så står der bare 8 mand herude med skilte. Altså, det er da klart, når han fyrer så meget lort af, så har han da selvfølgelig nogle true takes en gang imellem. Men det er også rimelig bullshit. Følger der noget, der holder, men Jesus er meget plader. Ja. Jeg har eddermame brændt mange timer af. Vi har plejet her i gamle dage, så havde vi sådan en, hvor vi sagde, vi går ikke i seng på et loss. Jesus, det kunne blive nogle lange nætter. Ja, det bliver farligt, mand. Så er han bare helt dasket klokken 3:30. Fuck, vi bliver nødt til at tage et spil mere. Og så begynder man på drone picks, ikke? Så skal man bare spille Timo midt eller et eller andet snot, mand. Altså, jeg føler da, at vi får klasket dem tilbage, men det er sæt med noget game, der. Okay, så kører vi. Så må vi køre, jo. Øj, shit. Nej. Hvad laver de, mand? Så kom dog. Åh, ja. Jeg har hygget meget godt. Hvad så alt det, der står oppe i top? Alle de der... De skader meget, mand. Gaver og det der. Hvad er det for noget, alt det, der står oppe i toppen? Nå, det er sådan nogle... det er fordi, man kan give en anden subsign. Det er fordi, på Twitch, den måde, man sådan lever og stream på, der man... der er selvfølgelig sponsorater, men så kan man sub til folk. Sådan 300 om måneden. Og så kan du så også give subs ud til, du ved, tilfældige folk i chatten. Og så er der f.eks. en, der har givet 50 subs ud den her måned her, så det er sådan et månedligt leaderboard. Ah, for blæret. Så Oh My God Killer, han er ude med muldvarp. Det er en af sgu ikke få for mui her. Passer mig fint, så kan jeg også nå hjem. Ja, det er meget fint. Meget. Det var fedt lige at få AS 2 gange i træk. Den, der skriver, hej Kasper, vores fly til København er desværre forsinket, har fået sms fra Norwegian. Er der? Jeg laver ikke på mig.